og velkommen til aftenens lektion, som i dag omhandler tegn på læring. Jeg hedder Bjarke, jeg er underviser eller lærer vejleder, hvad I nu kalde det, inde i klasse Eko. Vi har fornøjelsen af at skulle være sammen her de næste 75 minutter. Det vil sige, at jeg snyder lidt. Jeg har prøvet på at lave et andet medie, og nu er jeg på. Men selve lektionen, den var 75 minutter. Læringsmålet for den aktivitet, vi nu skal have, den er, at I skal kunne redegøre for formål med tegn på læring. I skal kunne redegøre for, hvordan tegn på læring indgår i instruktørens didaktiske overvejelser, og hvordan tegn på læring hænger sammen med læringsmålet, evaluering og anvendelse af hjælpemidler. I skal kunne redegøre for forskellige former for tegn på læring, og hvordan de anvendes i praksis i læringsforløbet. I skal kunne redegøre for, hvordan instruktøren skal anvende tegn på læring i læringsforløbet, og hvordan tegn på læring er en del af den formative evaluering. Hvorfor tænker I, at det er vigtigt, at man ved noget omkring tegn på læring? Jeg vil gerne have, at I måske lige pauser videoen her, så tager I lige en post-it, og så vil jeg godt have, at I lige skriver en 2-3 ting ned, hvor I tænker, at det her tegn på læring, det her det er vigtigt. Den post-it, den skal I tage med, når vi mødes i plenum. Når I er færdige med det, så starter I lige videoen igen. Velkommen tilbage. Jeg håber, I fandt nogle gode argumenter for, hvorfor I skal lære noget omkring tegn på læring. Måden, jeg har tænkt mig at gøre det på, det er, at jeg har fået AI til at generere en læringsvideo med udgangspunkt i de sider, instruktør vil give forsvaret, som omhandler tegn på læring. I skal se filmen, og efter filmen, der vil I få nogle spørgsmål, som I skal have en dialog om. I skal tage udgangspunkt i nogle af de læringsmål, I har arbejdet med i løbet af i dag, og sammen som gruppe komme med et resultat af det, I har fundet frem til. Det resultat, det skal I præsentere for de andre grupper. Det er godt nok, når I alle sammen i gruppen kan redegøre for målet, og at I kan deltage aktivt i dialogen omkring, hvorfor er tegn på læring så vigtigt for os som instruktører. Jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvad I har fundet frem til. Hej og velkommen til. Kender du det? Du har stået foran en gruppe, du har givet den alt, hvad du har i dig, og alligevel går du derfra med den der lille navnetvil. Lærte de overhovedet noget? Netop den udfordring dykker vi ned i dag. Ja, for det er jo det helt store spørgsmål. Er det ikke helt ærligt? Ofte kører vi bare på mavefornemmelsen. Vi har undervist, men vi ved faktisk ikke, om det hele er landet rigtigt. Det er den her blinde vinkel i vores arbejde, som vi nu skal have sat spotlys på. Så her er vores køreplan. Vi starter lige med at zoome ind på problemet, og så bevæger vi os skridt for skridt hen mod en løsning, du rent faktisk kan gå ud og bruge. Okay, første stop. Vi skal lige forstå den her kløft, der nogle gange opstår mellem det, vi prøver at lære fra os, og det, der rent faktisk bliver lært i den anden ende. For uden en systematisk metode, så gætter vi jo i blinde. Vi knokler, vi forklarer, og vi krydser fingre for, at de er med. Men vi mangler beviser, vi mangler simpelthen en måde at se deres fremskridt på. Og netop det fører os direkte videre til løsningen. Så lad os nu kigge på, hvordan vi rent faktisk kan gøre den her læring synlig. Hvordan vi går fra at gætte til at vide. Fra at håbe til at observere. Og her er selve nøglen. Begrebet tegn på læring. Tænk på det som små spor i sandet. Det er de helt konkrete, observerbare ting, vi leder efter, som fortæller os, at en deltager er på vej i den rigtige retning. Og det er de her tegn, der gør, at vi kan give præcis og nyttig feedback, i stedet for bare at sige, godt klaret. Okay, så vi skal altså lede efter tegn. Men hvor? Hvor skal vi kigge hen? Heldigvis giver kilden os et slags skattekort med 3 helt specifikke områder, vi kan fokusere på. Og her har vi dem. De her 3 områder er vores nye ramme. Det er vores checkliste, kan man sige, så vi ved præcis, hvad vi skal se efter. Lad os tage dem en for en. Det første område er kommunikation. Altså det handler om at spidse ører. Lyt til, hvordan de taler sammen helt spontant, mens de løser en opgave. Hør, hvordan de prøver at forklare et koncept fra en marker. Hvis de for eksempel diskuterer godt sømandskab, så afslører de ord, de bruger alt om, hvor de er. Det handler ikke om et perfekt svar, men om, at de tør bruge de nye begreber. Deres samtale er simpelthen et åbent vindue ind til deres tankeproces. Videre til det
andet område, for alt kan jo ikke snakkes igennem. Nogle ting skal simpelthen bare ses i aktion. Og det her er vigtigt. Det betyder, at vi som undervisere aktivt skal skabe situationer, hvor deltagerne får hænderne op af lommen og rent faktisk skal gøre noget, så vi kan se, hvad de kan. Et helt genialt eksempel er en handlebane i forsvaret. En person er i gang, og instruktøren giver helt konkret feedback. Men det smarte er, at resten af holdet, som står og venter, lytter med. På den måde bliver en persons feedback pludselig til læring for 10 mand. Det er altså observation og undervisning i en og samme manøvre. Utrolig effektivt. Og det bringer os til det tredje og sidste område, de produkter, de skaber. Her skelner kilden mellem 2 typer. På den ene side har vi de autentiske produkter, altså det uddannelsen reelt sigter mod, som at bygge en bivouac eller lave en projektplan. Og på den anden side har vi akademiske produkter. Tænk på en planche eller en skriftlig refleksion. De er skabt for at hjælpe læringen på vej. Begge dele er guldminer og tegn på, hvad deltagerne har forstået. Okay, nu bliver det for alvor praktisk, for vi ved, hvor vi skal kigge, men hvad præcist er det, vi skal kigge efter? Hvordan formulerer du dine egne knivskarpe tegn på læring? Det her er nok den vigtigste regel af dem alle. Du starter altid med dit læringsmål. Altid. Hvad er det, de skal kunne, når I er færdige? Ofte står det jo sort på hvidt i en målbeskrivelse eller et reglement. Derfra kan du direkte udlede din tegn. Hvis målet er at kunne identificere et funktionsstop på et våben, så tegnene jo, at de bruger de rigtige fagtermer, peger på de rigtige dele og diskuterer gastryk eller ammunition. Forbindelsen er helt direkte. Og for at hjælpe dig på vej, så er her 4 simple spørgsmål, du kan stille dig selv, når du planlægger. Tag for eksempel den om samarbejde. Spørg dig selv, på hvilken måde skal deres samarbejde komme til udtryk? Svaret er ikke bare, de skal tale sammen. Nej, et skarpt tegn er måske, de skal bygge videre på hinandens idéer og stille uddybende spørgsmål. Kan du se forskellen? Det sidste kan du rent faktisk observere og give feedback på. Og lyt lige til det her citat, for det er en fantastisk pointe. Et tegn på læring er ikke altid teknisk. Nogle gange er det en ændring i adfærd. Når deltagere pludselig tør vise noget frem, der ikke er perfekt, så er det et tegn på tryghed i læringsrummet. Og den tryghed er i sig selv et enormt stærkt tegn på læring. Godt. Så nu har vi lært at spotte tegnene. Men hvad så? Hvad er det egentlige formål med alt det her observeren? Og her kommer det allervigtigste skift i tankegang. Målet er ikke at bedømme. Det er at forstå. Det handler ikke om at sætte flueben. Det handler om at diagnostisere præcist, hvor den enkelte er, så vi kan give lige præcis den hjælp eller det skub, de har brug for. Nogle gange er et hurtigt blik nok. Andre gange, især når sikkerhed er involveret, skal vi helt tæt på. Konteksten afgør alt. Og lige sidste gylden råd at tage med herfra. Jo mere du styrer og kontrollerer en aktivitet, desto mindre ser du af, hvad deltagerne reelt kan selv. Hvis du giver dem en detaljeret opskrift, ser du kun, om de kan følge en opskrift. Hvis du vil se, om de rent faktisk kan lave mad, så bliver du nødt til at give dem lidt mere frihed og ansvar. Så jeg vil efterlade dig med et spørgsmål, du kan tage med dig. Nu hvor du har den her ramme bag i hovedet, hvilke vigtige, måske endda afgørende tegn på læring er du kommet til at overse i din egen praksis indtil nu?